Så velkommen nu til Mogens Jensen fra Socialdemokratiet. Mogens har jeg i hvert fald set her til morgen. Velkommen også til Charlotte Broman Mølbæk fra SF. Charlotte er lige ved at få en mikrofon på. Vi skal også møde Charlotte Hoendrup, som er formand for Kultur- og Erhvervsudvalget i Egedal Kommune for de konservative. Mogens er socialdemokrat, hvis der er nogen, der ikke ved det, og Charlotte, jeg nævnte før, er SF, det sagde jeg vist nok. Og endelig også Pau Østergaard Jensen fra Biblioteksforeningen, formand for Biblioteksforeningen, men også medlem af byrådet i Albertslund for Socialdemokratiet. Velkommen også til dig her på scenen. Skal I have sådan et partibord derovre til jer på liste A? Velkommen. Helt neutral af jer. Du er ikke det bliver du nu. Det bliver du nu. Mogens Jensen, som en gammel rev på det her kulturfelt, når du hører de her nye stemmer, når du hører det her, hvad skal man sige, skridt i retning af, at kulturen organiserer sig noget mere, og vil være med til med klare stemmer at sætte og påvirke den kulturpolitiske dagsorden. Hvad tænker du så om det? Jamen det tænker jeg rigtig godt om. Jeg synes, det har været en rigtig, rigtig god udvikling. Dels at kulturlivets forskellige aktører har fundet mere sammen og taler med en stemme, fordi det gør det også lettere for os politisk at tage bestik af. Har du savnet det? Jamen i nogle sammenhæng ja, fordi som sagt, nogle gange når du skal også vurdere kulturpolitisk, hvad der skal foregå, så er det rart, at der er nogen, der kommer og siger med en stemme, det er det her, vi gerne vil, ja. Så kan vi bedre prioritere. Og jeg er super glad for også, at erhvervslivsorganisationer nu er trådt ind på den kulturpolitiske scene sådan for alvor. Det betyder noget, at man også ud af erhvervslivet beskæftiger sig med det her område og tager det ind. Det giver kun bedre opbakning til kulturen. Nu skal vi bare have fagbevægelsen med også, så begynder det at rykke noget. Men nu har de lige noget andet at snakke om i fagbevægelsen i dag, så den venter vi til i morgen. Lad lige weekenden gå, så tager vi fat i fagbevægelsen, hvem det så endelig er på mandag. Charlotte Broman, hvad tænker du om betydningen af, at der dukker en masse nye, lidt mere måske slagkraftige stemmer op her? Jamen, jeg synes, at det har været nødvendigt. Og i virkeligheden, det der har været tidligere, det har også været sådan lidt, man har positioneret sig i forhold til hinanden, eller kæmpet mod hinanden om midlerne. Og der er vi rykket et andet sted hen, synes jeg, hvor man mere taler sammen. Dansk kulturliv er et rigtig godt eksempel på det, hvordan man stiller sig sammen og siger, hvad er det så, vi er enige om, på trods af, at vi repræsenterer nogle forskellige områder, kunstneriske områder eller særlige fagområder. Så på den måde, så får man en stærkere stemme. Men det handler også om, for mig, at vi bliver dygtigere til at italesætte, hvorfor kultur er vigtig for os, hvorfor vi skal blive ved med at prioritere det. Og det kan vi altså kun, hvis vi gør det sammen. Og der er det jo rigtigt, der er det jo også, som Mogens siger, så er det jo så også fagbevægelsen, der jo så repræsenterer mange af dem, der udøver på områderne. Men er det også stemmer, der faktisk kan rykke noget, når det kommer til stykket? Altså, men hvis man nu ser på økonomien i kulturområdet, altså på den finanslov, der er vedtaget tidligere i den her uge, så er det ikke fordi, det ligefrem eksploderede det der kulturbudget, for nej. At sige det på jysk. Nej, for godt jysk, og jeg er jo fra Jylland. Nu sidder SF jo heller ikke i regering. Nej. Så, og hvis SF havde været regering, så havde det set så meget bedre ud. Ja. Men altså, det må regeringen jo selv svare på. Altså, jeg tænker, at politik, det er noget, man skal lave sammen. Og på kulturområdet er det vigtigt, at vi arbejder tæt sammen, både os som politisk set skal gå ud og tage beslutninger, lave udspil, sparke ind i finansloven og kæmpe for nogle bestemte ting. Det bliver vi kun dygtige til at lave nogle kloge måder at gøre det på, når vi bliver klædt på kulturlivet bredt. Og i virkeligheden også både bredt, det der mener jeg fagområderne, men faktisk også detaljeorienteret, så vi forstår helt præcis, hvad det er, der skal til, så vi ikke kommer til at træde ved siden af med de puljer, vi smider afsted, eller de indsatser, vi får vedtaget. Mm. Pau, som formand for Biblioteksforeningen, så kan man sige, du repræsenterer allerede en af de kraftige stemmer, der har været og er i kulturen. Nu kommer der så pludselig en hel masse andre. Det er super godt. Og vi snakker med. Jamen, det er super godt. Vi for 10 år siden og lidt mere, der havde man enormt meget diskussion om, hvorvidt kulturen skulle være noget i sig selv. Om den havde brug for berettigelse ved at række ud og spille en rolle i samfundet, der rækte ud over kulturen selv. Marianne Hjelved abonnerede jo på forestillingen om, at der var ingen grund til at forsvare kulturen, fordi den havde en berettigelse i sig selv. Mm. Man skulle ikke påtage sig opgaver. Jeg er sådan set glad for, at diskussioner flyttede sig derhen, at kulturen har en rolle, der rækker ud over kulturen selv. For eksempel
alt det, der står i regeringsgrundlaget omkring at trivsel og spille en bredere samfundsmæssig rolle, så må jeg bare sige, at du refererer til finansloven, at hvis man skal det, og den måde at snakke om det på, ikke skal have karakter af en skoletale, så bliver der også nødt til at følge midler med. Man kan jo ikke øge ressortområdet og reducere midlerne, og så tro, det bliver en succes. Det er bare det kommunalpolitiske budskab til landspolitikerne på tværs i øvrigt. Og det tror jeg i virkeligheden er udfordringen i enormt mange kommuner. Mm. At vi trækker jo det store læs på kulturen ud i kommunerne. Og i hver enkelt kommune er biblioteket oftest den største enkeltstående kulturinstitution. Nogle gange sammen med idrætsområdet, det er lidt forskelligt. Men som regel er det er biblioteket. Og bibliotekets budget er jo blevet mindre og mindre, samtidig med, at kulturen skal række ud til at løse flere og flere opgaver i et bredere perspektiv. Ikke? Mm. Jeg er sådan set kæmpestor tilhænger af tænkning om, at kultur er kernevelfærd. Den der idé om, at hele diskursen politisk set i samfundet handler om at leve lidt længere. Jeg tror, der er et liv før døden. Og jeg synes, vi skal satse på det liv, der er før døden, og ikke bare skubbe grænsen for, hvornår vi dør et halvt eller et helt år. Mm. Altså, vi får måske lyst til at leve længere, og vi lever måske længere per automatik, hvis vi putter indhold og kultur og oplevelser og dannelse og alt det andet. Men det kræver så også, at vi har mulighed for det, ellers så bliver det karakter og skoletal. Mm. Charlotte Hornedrup, når du kigger på det i din kommune, i Egedal Kommune i Nordsjælland, og kigger for eksempel på bibliotekerne i Ølstykke, Smørum og Ganløse, og hvor det ellers er, hvordan kan du så mærke de her stemmer, der er kommet? Hvordan kan du mærke den øgede opmærksomhed på kulturen? Altså, kulturen er jo blevet det nye sort, havde jeg sagt. Kulturen har altid været der, og vi er altid i Egedal. Vi har sådan en verdens bedste hverdag, vi vil gerne have. Vi holder af hverdagen, så for os er det... Ej, spurgte, om I må bruge det citat? Nej, vi bruger ikke citat, men vi holder af hverdagen, ja, og derfor har vi lavet verdens bedste hverdag. Ja, det godt. Og det er jo den her hverdagskultur. Men det er jo klart, at som Pau også siger, vi kan jo også se derude, at og vi bruger jo også, altså det er jo, hos os er det også velfærd at have kultur, eller kulturen er der. Men det er klart, at vi hører også flere og flere sige, at vi skal have flere frivillige ind. Det kan vi jo ikke bare. Det går ikke. Men vi har gjort det derude, det gjorde vi faktisk ret tidligt efter kommunesammenlægningen i 6. At der var der jo lukningstruende, og der havde vi et lille bibliotek ude i en lille landsby. Vi har rigtig mange, vi har 17 landsbysamfund. Og der var vi simpelthen nødt til at gøre noget andet ved biblioteket. Så vi har i dag et bibliotek, som har haft det siden 2006, som nummer 2 i Danmark. Jamen der har vi et lille bitte bibliotek, som faktisk er, selvfølgelig er der bibliotekarer der, og de kommer ud med bøger og er der i meget, meget kort tid. Resten af tiden, der går man selv ind og ud. Og det er jo en livsnerve derude. Så der har de frivillige jo allerede, hvad kan man sige, budt rigtig meget ind, og lokale forfattere, og det er jo en livsnerve derude. Mm. Fordi der er lidt vej ind til de store biblioteker. Men det er jo, jeg synes jo, det er fint, at der kommer flere stemmer ind. Men jeg bliver også nødt til at vende mig til vores kompetenter inde på Christiansborg, og ikke nogen farve, men at sige, vi kan ikke blive ved, fuldstændig enige med Pau, vi kan ikke blive ved med at få en masse opgaver ud på velfærdsområdet, og kultur er velfærd, uden også, at der følger et eller andet med, bare på nogle af områderne. Mm. Og så kan vi tale meget lang tid om den nylige finanslov, og nu skal vi lige straks til at have forhandlinger med kommunerne, og der kunne vi også tage, men den tager vi bagefter. Ja, og der står nogle store prioriteringsopgaver og venter og banker på lige om et øjeblik, når budgetterne skal binde sammen. Mogens Jensen, du skrev for nylig et indlæg i Avisen Danmark, som jo er sådan et landsindstik i en lang række provinsaviser, hvor du noterede det her med ifølge endnu en undersøgelse, der viser, at der er den her omkring tredjedel, som ikke rigtig bruger kulturlivet, og som man ikke rigtig får fat i. Og du pointerer, at der skal simpelthen der skal rækkes mere ud, men du skriver ikke så meget om, hvordan. Og hvis nu ser det fra et bibliotekssynspunkt, hvordan skal bibliotekerne række ud og få fat i dem, der ikke er der? Jamen allerførst, jeg er jo enig i, at, og som det også er sagt heropfra, at biblioteket er jo en grundpille i kulturen i Danmark, og det er vel nok den af kulturinstitutionerne, der har flest mennesker inde omkring sig. Og derfor er der et kæmpe potentiale i forhold til, at bibliotekerne kan være dem, der hjælper med til at få de... Man kunne vel faktisk vente om at sige, at bibliotekerne er en succes? Jo, men jeg mener, at bibliotekerne er en kæmpe succes, og det har jeg altid ment.
Og det kan man jo se alene af brugerne. Men vi har den udfordring, at der er en gruppe, og det er rigtigt, som det er sagt heroppefra, at cirka en tredjedel, som vi ikke får til at bruge kulturen. Og det er socialøkonomisk bestemt, det kan vi også se. Det er dem med de høje uddannelser, det er dem, der bruger vores kulturtilbud, herunder også bibliotekerne, og der er andre, der ikke gør det. Og jeg kan jo ikke komme med en færdig opskrift på, hvad bibliotekerne skal gøre. Jeg synes, man gør noget i dag. Jeg peger bare på, at der kan gøres mere for at række ud til de grupper. Og noget af det, jeg selv har oplevet, har virket, det er, når man går ud udsatte steder, eller hvor udsatte mennesker befinder sig, eller særligt udsatte grupper, og laver målrettet tilbud til dem. Mm. Det kan være ude på sociale væresteder. Der er lavet projekter tilbage til kommuner, der hedder Bogstart, hvor du går ud til særlige svage familier og introducerer bøgerne og læsning til dem og deres børn. Der er rigtig mange muligheder. Jeg tror bare, det er vigtigt, at man har det som et meget bestemt indsatsområde fra bibliotekernes side. Men det kræver jo, at der er nogle ressourcer til at gøre det der. Når man ser på, hvad der bliver brugt på kulturliv rundt omkring i kommunerne, så viser den seneste opgørelse fra KL, at der er jo et kæmpe gab imellem i forhold til, hvor i landet man bor. Nu kan vi Egedal er for eksempel nummer 11 fra bunden af i forhold til at bruge penge på kultur. Albertslund er nummer 4 fra toppen af i forhold til at bruge penge på kultur. Hvorfor skal det være postnummeret, der bestemmer, hvad der kan lade sig gøre? Jamen, det er jo kommunalt selvstyre. Ja, det kender vi godt. Ja, ikke? Det svar kender vi godt. Nå jo, men jeg mener jo ikke, at men er det, lad mig spørge på en anden måde så. Er det godt, at postnummeret bestemmer, hvad der kan lade sig gøre? Jamen, det er jo en af de udfordringer, der er, når vi er kommunalt selvstyre, at der kan serviceniveauet være forskelligt på forskellige er det godt? Områder. Jamen, det er et udtryk for, at man prioriterer Mogens, det, svar nu. Som man er det godt? Jamen, jeg vil ikke sige, om det er godt forstået på den måde, at det er udtryk for, at man selv lokalt bestemmer, hvordan man prioriterer sine ressourcer. Det er skidt på den måde, at alle ikke får nøjagtigt den samme service over hele landet. Ja. Jeg synes jo, det er på sæt og vis syret, at man kan lave minimumstandarder på, hvor mange bade ældre mennesker skal have, hvor mange pædagoger der skal være, hvor mange kvadratmeter børn skal have i daginstitutioner og alt muligt andet. Men det der med, hvad vi putter ind i mennesker, hvad vi tilbyder skoleelever, sådan læringsmæssigt, det er der ikke nogen minimumstandarder på. Det er lidt flippet. Altså, du kunne godt tænke dig, der faktisk var? Jeg kunne godt tænke mig, at vi for eksempel havde noget med, at alle skolebørn alle sammen havde adgang til et skolebibliotek, eller havde adgang til e-reolen Go, på samme niveau, kommune for kommune, at vi spillede ind med det, at I tog det med videre næste gang, der er finanslov. Den var lidt fattig den her gang, men det kan jo leve. Og så kom med, der er jo ikke så længe, til I skal kigge på 24 finansloven, som der plejer at være imellem finanslovene. Men der kan man jo tage det med. Det er sådan set en af de ting, vi har forsøgt at pitche over for landspolitikerne, at de får en e-rivel go, alle skoleelever i hele landet. Så der er et vist minimumsniveau på det. Mm. Det er svært at sætte minimumsniveauer på tingene, men man kan dog prøve at nå et vist niveau. Charlotte, for SF har det jo været en stor sag, det med minimumstandarder i daginstitutioner, for eksempel. Hvornår kommer der et forslag om minimumstandarder på biblioteker? Det gør der ikke. I hvert fald ikke lige nu. Altså grunden til, at vi valgte at køre med minimumsnormeringer, det blev bare nødt til at slå fast, det var, at vi faktisk, da vi sad i regering i sin tid, sendte vi 500 millioner ud til kommunerne og så, at en største del af de penge ikke blev brugt til flere voksne i daginstitutionerne. Og så er det klart, at når vi stiller os på mål for forældrene og siger, at hvis I stemmer på os, så giver vi flere voksne i daginstitutionen, det ikke sker, så er det en udfordring. Men jeg er godt klar over, at det er en udfordring. Jeg vil faktisk også gerne lige gribe den bold i forhold til økonomien ude i kommunerne, fordi den er rigtig presset, og det er rigtig relevant for jer, fordi bibliotekerne er jo kommunalt anliggende. Og det er jo det, vi ser, og sådan har det været lang tid. Det har været svært på biblioteksområdet. Der har været rigtig mange besparelser og lukninger, lokale lukninger. Og det synes jeg, at vi også har et ansvar for inden for Christiansborg af at sige, jamen, når vi laver så stramme budgetter, så har det altså en betydning, når man skal ud og prioritere derude. For jeg ved godt, at man rigtig gerne vil prioritere de her områder og de lokale samfund, men der fjerner sig mere og mere kultur lokalt set, når vi laver så stramme budgetter. Så det kunne godt være en vej at gå. Jeg synes jo, det er et fremragende forslag, som Dansk Bibliotekforeninger har lagt frem i forhold til e-reol go til alle eleverne. Det er virkelig håndgribelige forslag. Eller eksempelvis at kunne byde mere ind i forhold til læselysten. Det er jo sådan nogle ting, hvor vi kan understøtte bibliotekerne lokalt, og så må de selv udmønte i hvert fald nogen af i en vis udstrækning, hvordan det skal foregå. For det kommer også an på, hvordan de lokale forhold er.
og fra den ene Charlotte til den anden Charlotte i Edel. Vil du klappe dine små hænder, hvis der kom nogle minimumstandarder for, hvad bibliotekerne skulle kunne? Jeg er ikke tilhænger af minimumstandarder, fordi lige præcis på institutionsområdet, synes jeg faktisk ikke, det har været fantastisk. Så det er jeg ikke til. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at i stedet for, at der bare bliver sagt, jeg synes, det er paradoksalt, at vi nu bliver der jo sagt, i Nordsjællands Kommune, og så sidder alle jo med den der tanke, om de har penge nok. Det har vi faktisk ikke. Ja, man kan sige, Egedal, det er lige før, det sådan er en del af Københavns Vestegn, ikke? Ja, det er vores nabo. Ja, lige præcis. Lidt, ja. Og her har vi bare, altså det er næsten creme de la creme. Vi får rigtig meget ud af vores småpenge, som jeg vil kalde det. Og det er ikke fordi, der ikke sidder 21 politikere i byrådet og ikke gerne vil prioritere det. Problemet er, at vi har en stejl stigning på ældreområdet. Vi har på det specialiserede socialområde, er det vælter ind med virkelig, virkelig, tunge borgere. Ja, jeg ved sgu aldrig, hvordan man skal tale om dem. Men borgere, som har brug for vores hjælp. Og så bliver jeg bare nødt til at sige, at det er min største bekymring lige nu. Vi har lige vedtaget regnskab i onsdags. Det var ærligt talt ikke en fest. Vi sidder med budgetopfølgninger. Det er endnu mindre en fest. Og der kommer en budgetforhandling lige om lidt, hvor jeg har en kæmpe bekymring om, at vi lige pludselig står, og nu skal vores medarbejdere, der er med her i dag, de skal lukke ørerne. Jeg kan have en bekymring om, at vi kan ikke begynde at hælde børnene ud af børnehaverne. Vi kan ikke hælde børnene ud af skolen. Ergo, så er det vores biblioteker, der ikke kan løbe hurtigere. Og det er vores kulturinstitutioner, og dem har vi ikke mange af. Men de få, der er, det er dem, der kommer til at holde for. Og det synes jeg er øv. Og det kommer vi til at snakke mere om, Mogens. Fordi det er rigtigt nok, det er vores prioritering. Men det kommer jo inden fra jer. Og så længe I pålægger opgave efter opgave efter opgave til kommunerne, og synes, det er fantastisk, vi har kultur, men vi vil faktisk ikke sende nogen penge til kommunerne, så kan vi sgu, undskyld jer banner her fra scenen, ikke prioritere på den måde, vi faktisk rigtig gerne vil alle sammen. Men den dialog vil vi jo også rigtig meget gerne tage. Jeg vil bare minde om, at der er partier på Christiansborg, og nogle af dem er også repræsenteret her på scenen, der ikke ønsker at investere mere i den offentlige sektor, men mindre. Mm. Og så bliver det jo endnu sværere, hvis vi også skal løfte flere penge ud, der kan bruges til kulturen. Så jeg tror også, du skal kigge lidt indad og kigge lidt på Pape og de andre. Fordi vi er sådan set villige til at investere flere penge i den offentlige sektor. Alle ved, at vi afskaffede omprioriteringsbidraget, som jo ellers, hvor der røg 2% af budgetterne hvert år. Og vi har også lavet en række initiativer nu, rent faktisk for at gøre rådrummet større, så vi kan investere mere, også ude i kommunerne. Men lad os prøve at komme tilbage til det tema, der handler om at række ud, altså at få fat i dem, der måske ikke er de faste brugere på biblioteket. Og vi har i den dialog og diskussion, vi havde, inden I kom på scenen her, der handlede det rigtig meget om tilgængelighed. Det handlede rigtig meget om, at biblioteket var til rådighed der, hvor folk er. Pau, for en måned siden, for en måned og en dag siden, der var du citeret her på forsiden af Kristeligt Dagblad, en artikel, der handlede om, hvordan antallet af bogbusser forsvinder, hvordan det lokale mødested mange steder simpelthen ikke er der mere, fordi det var bogbussen, der var det. Og du udtrykker faktisk ret stor bekymring for, at de der bogbusser, de er væk. Når nu vi taler om den der tanke om minimumstandarder, kunne man forestille sig en minimumstandard, der for eksempel hedder, der må ikke være længere en x kilometer til, hvor du kan gå hen og låne en bog? Ja, det kunne man godt forestille sig. Det kunne meget vel være en af mulighederne. Så må de bruge bogbusser, eller så jeg er jo så ked af, at de eller to... Eller bogskabe, eller whatever. Altså, stadion ligger ikke nødvendigvis lige op og ned af biblioteket, så hvorfor ikke have en filial af et bibliotek, steder, hvor der egentlig ikke er bibliotek? Det må man gøre organisatorisk derude, ikke? I 2007, der var der jo en kommunereform, ikke? Og siden da er der blevet meget færre filialer rundt omkring. Der er blevet længere til filialerne, og det er blevet mere besværligt. Og vi ved noget om, jo længere der er til filialerne og til at låne en bog, jo mindre bliver der lånt. Jo for mig selv og min egen historie, det var fordi det lå nede i nabogaden, at jeg fik brugt meget bibliotek, da jeg var barn. Ikke? Der gik nogle år fra 2007 til man opfandt det, som I har i Edal med borgerbetjente eller åbne biblioteker, der nåede at lukke en masse filialer. Det er jo bedre, at der er et borgerbetjent eller selvbetjent bibliotek, hvor der er en biblioteksmedarbejder 1-2 dage gange 4 timer om ugen eller noget, frem for at lukke det. Så hvordan man gør det lokalt, altså biblioteket ser jo enormt forskelligt ud fra by til by, ikke? Varde, Ringkøbing Skjern og Albertslund er ved Gud to forskellige kommuner, og løsningerne skal også være forskellige. Mm. Men afstand betyder noget. Mm. Det betyder simpelthen, det kan man se.
Det er meget... Det gælder på en lang række områder, ja. Ved vi ja. I samfundet. Jo, man kan sige, og vi er mange, altså vi, både her på scenen og i salen, som sikkert kan historie om lige præcis betydningen af, at der var for eksempel et bibliotek i nærheden, der var en dygtig skolelærer, der skubbede på og sagde, læs den her bog, og så videre. Så det er vel, hvad skal man sige, det er vel den der mere sådan aktiv push-indsats, som så skal til, hvis det skal lykkes, at du ikke om et år igen skal skrive, Mogens Jensen, den der artikel, der handler om, at der er for mange, vi ikke får fat i. Ej, det kan du sikkert godt om et år, men så om 2 år eller 3 år, ikke? Jamen, ingen tvivl om det, og det er der heller ikke tvivl om, som det også blev sagt her, altså det, at du allerede i skolen stifter bekendtskab med bøgerne, og også skønlitteraturen osv., det var også for mig indgangsvinklen til, i øvrigt at begynde at komme meget på biblioteket, er utrolig vigtigt, og derfor har vi i hvert fald fra Socialdemokratiets side, men det gælder jo så også regeringen, et ønske om, at vi får kulturen langt stærkere ind i vores daginstitutioner og skolerne, og det gælder jo sådan set uanset om det er musikken, scenekunsten eller litteraturen. Så det er noget, vi skal prioritere. Jeg er helt enig i og tror på, at det er den vej, en mere håndholdt indsats over for de svageste grupper, der gør, at vi får dem med ind, både i forhold til at læse og bruge kulturtilbud i det hele taget. Charlotte? Ja, altså Der er jo mange forskellige parametre i det her. Der er jo, hvis det er den sociale parameter, hvis man har en helt kulturel baggrund, der er helt anderledes, og så falder det ikke ind nær at komme ind i biblioteket, så er det igen det, som Mogens siger, så skal der en udstrakt hånd til. Og det er jo også vigtigt, at man kan sige, at de kulturaktører, biblioteker osv., som lige præcis prioriterer at lave de indsatser, at de faktisk også bliver belønnet, eller i hvert fald får en eller anden form for kompensation, når de gør det. Fordi det må jo være en prioriteret politisk satsning, vi så laver. Det synes jeg er vigtigt. Det er det samme med børn og unge, at vi også sikrer, der er lige adgang. Fordi man kan sige, vores biblioteker er jo på mange måder blevet sådan en del af fundamentet i det her videnssamfund. At vi alle sammen har adgang til viden. Så med alle de algoritmer og mediebilleder, der sker lige nu, er det bare endnu vigtigere, at børn og unge kommer på bibliotekerne og har adgang til viden og fakta osv., som ikke er forvrænget af algoritmer. Så er der den anden del med geografisk store kommuner. Jeg kommer selv fra Randers Kommune, som er en meget, meget stor kommune. Geografisk set der er en stor by, men så er der virkelig langt ud til de yderste dele. Og når der ikke kører nogen busser, så er det og det er altså, ikke kun bogbusserne? Ikke? Nej, det er ikke det er kun bogbusserne, ja. Men det er faktisk også bare busser, ja. Så du ikke kan komme rundt. Så skal familier have 2 biler, og så dem, der ikke har råd til det, og benzinpriser, jeg ved ikke hvad, så bliver det en forhindring. Så der er også noget, vi har lavet ske, uden at gøre noget ved det. Altså en centralisering, der er sket, fordi vi har lavet være med at forholde os til det. Og det synes jeg faktisk også kunne klæde sig at sige, hvis vi vil have kultur lokalt ud til alle, så vil vi også sikre, at bevægeligheden også er der derude. Og det bliver nødt til at være skabt gennem en politisk prioritering, fordi den anden prioritering har jo været, at man har skåret i tingene lokalt set, og så centraliseret en masse ting. Men er det så Christiansborg, der skal sætte nogle standarder for det? Jamen, jeg synes ikke kun, det er standard. Det er kun svaret standarder. Altså, man kunne godt give en anden form for grundsikring af biblioteket. Man kunne også give grundsikring af bogbusserne osv. Men det er jo også noget med at kigge i, hvordan er det så, vi styrker den udvikling, vi gerne vil have med de sociale projekter og børn og unge, læselysten, som rasler ned. Altså, på den måde, så er det et større projekt, synes jeg, end bare at sige minimumsvoksne, fordi det er jo ikke kun det, det handler om i virkeligheden. Charlotte? Fødekæden er ekstremt vigtig også i det her, og nu siger Mogens det her med skolebørnene, altså i Egedal, og jeg ved også mange andre kommuner, jeg har ikke lige talt på dem, men der har vi jo faktisk, der er vi jo helt ude i daginstitutionerne med bøger, og de skifter, og vi har jeg kan ikke huske, hvad vi kalder dem, bogkasser eller sådan et eller andet, hvor at de faktisk kommer helt derud, fordi det er jo der, vi skal, hvad kan man sige, have fat i alle børnene, uanset både indkomst og nationalitet og alt muligt andet. Fordi der er børnene så små, så der er ikke kommet noget endnu. Så den glæde ved bøgerne, jeg synes læselyst, jamen det er fint, men den altså læseglæden og kærligheden til bøgerne, som mange af os jo har, fordi vi voksede op i et samfund, hvor der ikke var hverken sociale medier eller andet, man kunne distrahere sig af. Det er der, vi skal have fat i børnene allerede. Så det er vigtigt, at vi går endnu længere ned og har, nu siger jeg, pegebøger og andet, og også at institutionerne, de er også presset, men at de også bruger det pædagogisk. Og så er de jo allerede inde i loopet, når de kommer i skole, og så bliver det måske lettere at få fat i flere. Det er i hvert fald min tese. Jeg tror, man skal
ord tilgængelighed er jo sådan et meget fint ord. Der er rigtig mange, der tænker fysik, når man tænker tilgængelighed. Altså jeg er også derhjemme formand for Handicaprådet. Det kommer, når man er formand for Social- og Sundhedsudvalget. Og i forhold til handicap er der jo, og det tror jeg egentlig godt, man kan til en vis grad føre over på vores verden. Altså, der er jo sociale udfordringer i forhold til, selvom det ligger nede i nabogaden, ikke? Og der er sådan selvværdsudfordringer. Sådan, der er mange barrierer i forhold til at gå ind ad døren i kulturinstitutioner, også på biblioteket. Jeg tror, biblioteket er et af de steder, hvor det er nemmere at komme ind over døren. Men alligevel, så er der selvfølgelig tilgængelighedsudfordringer, som ikke kun er fysiske afstand og en bogbus kan klare, hvor man skal tænke det anderledes. Jeg plejer at sige, at den vigtigste målgruppe for biblioteket er sådan set dem, der ikke kommer der. Altså fordi med al respekt for kernegruppen af lånere, så er de jo, altså dem, der låner mest på biblioteket, har også abonnement på Mofibo ofte, ikke? Og, sådan, altså, og de kan godt finde ud af det. Det er de andre, vi bliver nødt til at bruge noget krudt på, for at få dem ind over døren. Og det er også der, vi sådan set kan rykke mest og give dem mest mere livsindhold ved at få dem ind og få den her ekstra dimension. Og det kan være tegneserier, det kan være filosofibøger, det kan være hvad som helst. Vi så noget i går om, at det er meget forskelligt ved folk, og jeg synes ikke, der er noget, der er ulødigt på nogen som helst måde. Nu kan man sige, vi har her music, som... i øvrigt. Hvad siger du? Ej, heller absolut music. Nej. Men nu kan man sige, vi har på en måde en meget traditionel tilgang til det her. Vi snakker om bøger, og vi taler meget om fysiske bøger og adgang til fysiske bøger. Og jeg ved, at nogen vil sige, når i takt med digitalisering og sådan noget, så bliver det der afstandsproblem måske mindre. Så kan man så gengæld læse politikken her i februar, at det er faktisk også et problem, fordi på grund af den måde afgifter og rettigheder osv. er skruet sammen på, så koster det rundt regnet 3 gange mere at udlåne en e-bog, end det koster at udlåne en fysisk bog. Og så kan man sige, så er vi jo lige vidt, ikke? Ja, vi er i hvert fald ikke i mål, bare fordi de kan sidde derhjemme. Og men det er bare det, jeg mener, at der dukker hele tiden nye benspænd op, ja, ikke, i forhold til den der tilgængelighedsdiskussion, ikke? Ja. Og hvad er svaret? Flere penge. Jeg vidste det. Og det vil, og så må stå grinde på Christiansborg, fordi folk kommer altid og siger flere penge til jer, og I ved også ud med, at alle ved, at den politiske virkelighed er, at der er ikke bare nødvendigvis flere penge. Og når det kommer ud til kommunerne, så er det benhårde prioriteringer imellem, for eksempel, hvordan skal ældreplejen være, og hvordan skal kvaliteten være på biblioteket. Der er nogle ender her, som er svære og fortæller noget sammen. Jeg er sgu glad for, at jeg ikke er politiker, vil jeg bare sige, men jeg er glad for, at der er nogen, der gerne vil være det. Men altså, der er virkeligheden jo også den, og det er jo også erkendt, at hvis vi ønsker at udvikle vores velfærdssamfund, og også vores offentlige velfærdstilbyder, det er jo ikke kun på ældreområdet og i forhold til sundhed og så videre, så er vi nødt til at gøre kagen stærkere. Vi er nødt til at kunne investere flere penge i den offentlige sektor, end vi gør i dag, i forhold til ikke bare at kunne lave den samme service, som vi gør i dag, til de befolkningsgrupper, der er her, men også lave en bedre service. Og det kræver, at vi har flere penge til at investere i vores velfærdssamfund. Og der synes jeg bare, at man må kræve, ja, sundhed er vigtigt, vores ældre er vigtigt, men de er altså også kulturforbrugere. Og den del, som kultur fylder i deres liv, er jo lige så stor som alle os andre. Så kulturen skal have sin andel af de nye investeringer. Der var en, der sagde, som gør, at du kan gøre nogle af de ting, som vi har talt om her. Der var en, der sagde her på scenen i går, at hvis man har et godt bibliotek, der rækker ud og får fat i for eksempel og engagerer nogle ældre medborgere, så kan det faktisk være, at det sparer noget på den konto, der handler om, hvilken pleje de skal have, eller retter ikke have. Jamen, jeg har talt med ældre, der siger, at de vil hellere undvære, eller have et bad om ugen, end de vil undvære muligheden for at læse bøger. Og det er jo sådan, hvordan kulturen fylder i ens liv, og den fylder bare rigtig meget mere, end man måske tænker over. Ja. Og det er også at investere i velfærdssamfundet, at investere i kultur. Men Charlotte, er vores politiske system også lokalt, er det skruet sammen til at kunne tænke sådan? Jeg mener, det er jo altså alt andet lige et siloopdelt system. Der sidder nogle politiske udvalg der med hver sin forvaltning, og alle kæmper for at få deres del af kagen hele tiden, og har ikke nødvendigvis det store, hvad skal man sige, helhedsblik på det. Nej. Og det er lige præcis
det er også en af de ting, vi gør, vi er begyndt at gøre rigtig meget i dag, for det er vi simpelthen nødt til. Og på den måde giver det jo, altså vi skal jo heller ikke bare stå her og hyle og sige, send flere penge. Det vil jeg også godt lige sige. Det er ikke kun. Vi skal også have kloge penge, og så skal vi have en forventningsafstemning, både med vores, altså mellem lokalpolitikere og Christiansborgpolitikere, men sandt fordydende også vores borgere. For det kan godt være, og det er jo også sagt før, det ved jeg også, vores statsminister har sagt, at det kan godt være, at vi ikke kan have den velfærd, der er. Så er det bare det her med, at så skal vi jo kunne gå ud og vælge netop det her med, jeg vil måske hellere have en kulturinstitution, en støvsugning to gange om ugen, eller hvad det nu måtte være. Så jeg tror også, det er den her forventningsafstemning. Vi prøver rigtig meget at bløde op, fordi vi ser jo en sammenhæng. Nu har jeg været politik i nogle år, og det her med at sidde i socialudvalget, sundhedsudvalget, ældreudvalget, og samtidig sidde i kulturudvalget, der er vi altså nødt til, fordi det handler jo om, for vores borgere rørt sig mere, så skal vi ikke bruge helt så meget på sundhedscenteret, for de noget rart og en god mental sundhed, og det får de jo blandt andet også i kulturinstitutionerne, jamen så skal vi også bruge sundhedscenteret mindre. Ensomheden bekæmper vi jo også. Det er jo også biblioteket og vores kulturinstitutioner, der har den, nu siger jeg, opgave, og det er ikke fordi det er en opgave, men det er faktisk noget, de løser, uden at det er på den måde en opgave. Men vi er nødt til at få bragt de siloer væk, også på skoler. Altså, vi er nødt til, vi har nogle udvalg, det har vi i alle kommuner, og det er ikke fordi, vi skal tilbage til, eller ikke tilbage til, men vi skal ikke til, at det kun er et udvalg, altså, hvad hedder det, byrådet, der skal sidde. Nej. Men vi er nødt til at arbejde sammen i udvalgene, og det tror jeg, vi er nødt til i større grad. Og så skal vi have kloge penge, Mogens. Charlotte. Hvad er det? Kloge penge? Nej, kloge penge. Ikke de dumme. Ja. Kloge de penge. Altså, det er ikke bare, at vi skal have penge, men vi skal også bruge dem klogt. Og I skal allokere dem klogt. Og det er en øvelse, vi skal. Der kommer vi til at øve os rigtig, rigtig meget. Når du siger, allokere dem klogt, hvad betyder det så? Jamen det bliver jo noget med at sige, vi har en sociallov, og nu er jeg bare i gang med nogle rigtig gode reformer her. De penge, vi bruger, bliver de brugt rigtigt? Sender I dem rigtigt ud til os, så vi kan bruge dem rigtigt? Det er en lidt større historie. Det kan godt være, at jeg skal få lidt. Altså, det tager nok lige et par år. Men det er det her med, hvis vi bare gør det samme, og det er de samme penge, der bliver sendt ud til de samme steder, jamen så står Pau og jeg jo her til næste år, til næste år igen. Eller så gør vi ikke, fordi så er vi røget ud, fordi at vi ikke kunne give borgerne det, de havde herude. Så det er et spørgsmål om, vi skal alle sammen begynde at tænke en lille smule anderledes. Men det er vel så også det, der, for at komme tilbage til det, det er vel det, der taler for, at der skal være nogle, for eksempel på biblioteker, nogle standarder, nogle, en eller anden form for rammer, minimumsrammer for, hvad der skal være, for ellers så, som du siger, Charlotte, med pengene der skulle have gået til daginstitutionerne, de gik som alle mulige andre steder hen, ikke? Ja, altså, nu kommer vi ud af de politiske, ideologiske skel. Ja, altså, lad os gøre det. Det er jo bare sådan, det er, altså, i forhold til, hvad vi tænker om offentlig forbrug og investeringer og så videre, ikke? Der er jo en grund til, at SF ikke er med i regeringen, det er fordi, vi ikke tror på skattelettelser til de rigeste, eksempelvis, ikke? Så på den måde, så vil vi jo gerne investere mere i den lokale velfærd og sikre, at den faktisk kan strække til det, den skal gøre i dag, for det kan vi jo se på kommunernes budget, at det gør den ikke. Vi er også utilfredse med, at det så hele tiden betyder, hvor skal man så kigge hen? Jeg har en rigtig god kollega på Frederiksberg, der er kulturudvalgsformand, som har været nødt til at lukke bibliotek, og jeg kan love dig for, selvom folk ikke selv skriver på, at kultur er noget af det vigtigste, men når sådan et lokalt bibliotek det lukker, så bliver folk virkelig vrede og virkelig kede af det. Mm. Så der mangler noget med at have en ordentlig finansiering, og så kan vi være kloge. Noget af det, jeg synes, der er mega frustrerende, det er, at man simpelthen ikke anerkender den værdi, kulturen og kunsten har, når vi snakker det sociale område, når vi snakker børn og unges trivsel, når vi snakker om integration. Fordi bibliotekerne er jo også steder, hvor den demokratiske samtale kan foregå, hvor møder kan foregå, hvor vi kan komme hinanden ved, og på mange måder komme videre derfra. Mm. Så på den måde, så mangler vi fra Finansministeriets noget rigide regnemaskiner, at de også kan brede sig længere ud og forstå, hvad det er for en værdi, vi snakker om her. Vi kan jo se det på de projekter, der er. Kultur på recept og mange andre forskellige projekter for børn og unge og andre sociale grupper. Det virker. Mm. Men der er problemet vel, Pau. Altså det der med, hvad det giver at have for eksempel lokale samtaler, lokale aktiviteter på et bibliotek, hvad det giver i øvrigt af værdi i et lokalsamfund, det passer ikke rigtig ind i Nicolai Wammens regneark. Det kan simpelthen ikke skrives ind. Det er korrekt. Altså jeg har jo ikke en forestilling om, at vi skal detailstyres ude i kommunerne, fordi vi skal have forskellige biblioteker kommune for kommune.
Og så kloge penge er for mig ikke penge, der er allokeret særligt specifikt i virkeligheden, men det bliver jeg bare nødt til at sige. Men derfor kunne man jo godt forestille sig, at Christiansborg tog ansvar noget mere. Altså, vi har en næsten våd drøm om, at vi får revideret biblioteksloven, sådan at der kommer noget forpligtelse til nogle ting ind i den. Så tror jeg også, vi står stærkere lokalt og i det hele taget i forhold til at kræve de midler, der skal til at leve op til en bibliotekslov. Ikke? Den er relativt passivt formuleret i dag, og i princippet kunne ganske få meter bøger, og så abonnere på bøger via Centralbiblioteket, men så kan komme og låne. Så har man sådan set levet op til loven, stort set, som den er i dag. Ikke? Og det er måske lige passivt nok. Ikke? Der kunne vi godt tænke os at aktivere den og putte en beskrivelse af rummet, og hvad de i øvrigt kan på den demokratiske samtale, og nogle af de andre ting, som nogle af de opgaver, som jeg synes, biblioteket har påtaget på bedste vis, meget forskelligt rundt i landet, men den rolle, vi spiller rundt omkring i landet, er jo meget mere end bøger, og i øvrigt musik, og nogle af de andre, den er meget mere end materialer, ikke? Ja. Og det kunne man godt forestille sig, at man skrev ind i loven, og det vil styrke vores position i forhold til at sige, hvis vi skal leve op til loven, så skal vi også have muligheden for at leve op til loven. Ikke? Altså, jeg tror, den er fra 2001 eller sådan noget, ikke? Den nuværende bibliotekslov. Jo, det passer meget godt. Den er i hvert fald rimelig mange år før den virkelighed, vi står i nu. Ja, der står nogle enkelte bemærkninger om det digitale og sådan lidt, men næsten ikke, vel? Ja. For eksempel. Mogens? Ja, og det har vi jo i den tid, jeg har været med, har jeg også diskuteret, hvor er det, at loven den blokerer for eller ikke er moderne nok i forhold til, at du kan udvikle de og bruge de redskaber, der er nødvendige, også for bibliotekerne. Og det er der en mulighed for at få kigget på nu. Jeg er glad for, en af de ting, der jo står i regeringsgrundlaget, er, at vi vil gerne forsøge at formulere en samlet kulturpolitik for Danmark, som jeg tager som udtryk for, at vi skal prøve at gå for det første prøve at blive enige om nogle fælles visioner for kulturpolitikken i Danmark. Så forskellige er vi trods alt heller ikke partierne imellem. Det burde kunne lade sig gøre, så der er et papir eller en retning, der kan gå videre også fra regeringen til regeringen på hovedlinjerne. Og så skal vi simpelthen igennem hver enkelt sektor og gerne sammen med branchen i forhold til at få vurderet, hvad er det inden for litteratur og læsning, biblioteker osv., der er vores målsætning for eksempel i år 2040. Hvad er det for pejlemærke, vi kan se hen imod det herunder? Hvad er det for lovgivning, der skal til for, at vi ligesom får gjort op med tilsandet strukturer og forældet lovgivning? Prøv at nævne noget andet end materialer, Mogens. Det var også materialer, det du sagde der. Det var også materialer, og det skal vi så liste op mod 20. Altså, fordi biblioteket er jo mere end det. Det er også... Hvis jeg sagde noget med materialer, så er det nu ikke min hensigt. Min hensigt var sådan set bare at indikere, at den proces, vi skal i gang med, i forhold til at formulere en samlet kulturpolitik, for der, man der måske kan holde flere regeringer i træk hen mod år 2040, også kunne indbefatte, at vi går hele biblioteksområdet igennem litteraturen osv. osv. i forhold til at finde dels visionerne, men også og de pejlemærker, der skal være, men også kunne den lovgivning igennem, der blokerer for det, eller er blevet forældet i forhold til, præcis. Hvordan fremtiden skal være retvist. Og de her materialer, vi hele tiden taler om, det viser jo i virkeligheden, hvor gamle vi er heroppe på scenen. Men kunne du se for dig altså et kulturpolitisk forlig, som ikke er alle de der enkelte dele, så er der filmforlig, så er der museumsforlig, så er der medieforlig, så er der, altså der er alle mulige delforlig på kulturens område. Det har der været tradition for, at sådan er det. Der er ikke et stort forsvarsforlig på kulturens område. Nej, men det jeg i hvert fald har savnet gennem alle årene, det er en eller anden form for fælles vision for Danmark på kulturområdet, og hvor vi prøver at blive enige om nogle værdier, nogle grundlæggende værdier i vores kulturpolitik, også nogle pejlemærker, og så går ned på sektorområderne, også der, hvor der skal arbejde sammen mellem sektorer, og prøver at formulere det politikere, kulturlivet selv og branchen imellem, og får et papir, som vi kan arbejde ud efter de kommende år frem mod, gerne i mine øjne, år 2040. Og også ud fra det, i en prioriteret rækkefølge, så får revideret vores lovgivning på de forskellige kulturområder, så vi ser det under et. For det er rigtigt, vi springer lidt fra tue til tue, og er meget sektororienteret, når det gælder den lovgivning, som vi gennemfører, og de forlig, vi laver. Ja.
Ja, man kan sige, altså, jeg synes så stadigvæk, at det giver mening, hvis vi snakker museumsreform, og så siger, hvad er det så museumsområdet skal kunne få? Fordi hvis vi blander det sammen med hele biblioteksområdet, scenekunsten, MGK, alt muligt andet, hvad vi kan finde på, så bliver vi ikke dygtige nok til at gøre det grundigt nok. Og vi har ved Gud rigtig meget ryddet op i, når vi snakker museer. Det er jo derfor, at vi snakker om Fregatten Jylland, og det er på finansloven. Det er faktisk ikke fordi, at SF har brug for at få den for at være med, men vi bliver bare nødt til at holde hånden under, fordi vi ikke har klaret det. Fordi vi bare lader tingene stå til på kulturområdet, i stedet for at gøre tingene grundigt. Og det er jo sådan lidt fortrøstningsfuld over for, at vores nye kulturminister vil prøve at begynde at arbejde sig igennem på. Han har da i hvert fald meldt nogle ting ud, som vi synes er rigtig interessante, som vi rigtig gerne vil spille med ind. Så den anden del, det er også det der med at få det til at tænke lidt mere tværfagligt. Og der er det også sådan lidt smart, at jeg også sidder på socialområdet og på børn og undervisning. Hvis man tror, det er opdelt i sektorer i kommunerne, så 10 gange værre inde på Christiansborg. Så det der med at tænke det hele vejen rundt, for der ligger faktisk også forskellige opgaver, projekter osv. i de forskellige andre ministerier. Det taler bare ikke sammen, men det er vigtigt, at det kommer til at tale sammen, og på den måde kommer til at bevæge sig mere, hvor borgeren i virkeligheden er, og at vi ikke får de her meget siloopdelte projekter, som I oplever blandt andet også ude i kommunerne, så får I den her, så kan I ikke rykke det anderledes. Ja. Hvis vi lige så skal runde af her, jeg ved, at kulturministeren er på vej, muligvis op ad gangen her lige om et øjeblik. Jeg kigger lige. Han skal lige ud af vognen. Lad os lige så få slå en krølle på det her. Den store vision for et bibliotek om 10 år, Mogens. Hvordan ser det ud? Dit yndlingsbibliotek om 10 år. Jamen, jeg synes, og nu er jeg selvfølgelig også belastet af, at jeg kommer meget i Herning, hvor jeg er valgt, og jeg synes, vi har et rigtig, rigtig godt. I går blev vi enige om her på scenen, der er ikke noget galt med Herning. Nå, det er godt. Så det skal du ikke undskylde. Men du ved, fordi at komme ind på biblioteket i Herning er bare en skøn oplevelse, og der er heldigvis også rigtig mange borgere, der bruger det. Så det er ikke sådan, jeg ligesom siger, at det skal se helt anderledes ud i mine øjne om 10 år. Fordi jeg mener faktisk, at bibliotekerne, dem jeg har besøgt, har fulgt med udviklingen, og visse steder også er foran udviklingen og er progressiv i deres tilgang til, hvad det er for opgaver, man skal løse, og også være god til at forudse, at man selvfølgelig ikke bare kunne blive ved med at være et bogtempel for fysiske bøger. Så jeg har ikke sådan en vision om, at det skal se meget anderledes ud, men jeg har en vision om lige præcis det, som vi har talt om her i dag, at vi kan få alle med og få alle til at få den rigdom, det er at komme på biblioteket og bruge de muligheder, der er der. Så hvis visionen lykkes, så kan du ikke om 10 år skrive artiklen, der handler om, at der er nogen, vi ikke får fat i. Korrekt. Charlotte? Jamen, jeg blev sendt også direkte til Randers Hovedbibliotek. men det, jeg rigtig godt kan lide ved det bibliotek, det er, at det er blevet sådan et centralt mødested. Altså, der er rigtig mange, der kommer der og er der. Og det ligger i hus med Kunstmuseet og Kulturhistorisk Museum. Så på den måde så er der rigtig meget dejlig kunst. Det er også en virkelig fantastisk bygning at komme ind i. Men man kommer ind i et hus med kultur. Det man kan sige, jeg godt kunne tænke mig at kunne udvikle sig endnu mere, det er jo, og det er jo ikke kun møntet med Randers, skal jeg lige sige. Men det er jo mere, at man også bruger hinandens kunstarter. Og at det er også, så er der også billedkunst udstillet der. Så er der scenekunst, der er musik, oplæg, foredrag osv. Det er der også i forvejen. Eller eksempelvis nogle af de der arrangementer, som godt nok har fået ordentlig medvind, men hvor man mødes, og det kan jo så være den lokale kurdiske forening, eller det kan være dragshow, eller whatever. Jeg tror bare, at det er vigtigt, at vi bliver ved med at udvikle på det der, så vi har vores demokratiske møder, og hvor biblioteket skal være det fælles punkt, hvor vi mødes og er. Og Pau, er det også et bibliotek, som i Randers, der er dit yndlingsbibliotek, og så følger du også ovenikøbet en FC Randers med, der ovenikøbet klarer sig rimelig godt i øjeblikket. Det er jo sjældenhed i Superligaen. Ja, vi holder med Brøndby, jeg forstår. Vi holder med Brøndby, ja. Men jeg vil jo godt se et bibliotek om 10 år, hvor mange flere af de potentialer, biblioteket også i dag har, er indfriet. Altså, at vi får muligheden for faktisk at spille vores rolle mere fuldt ud, end vi gør i dag. Og så kan vi også række ud i høj grad til dem, der ikke i dag er inkluderet i den tværkulturelle institution, som biblioteket er. Ja, så det bliver den der sammenhæng. Ja. Charlotte, til sidst her. Jeg håber, at taget holder på nogle af vores biblioteker.
Og udover det, fordi jeg har en enkelt gang været på Herning Bibliotek, det er et stort, flot bibliotek. Super. Sådan noget har vi ikke hos os. Det behøver vi egentlig heller ikke, for det er det, der er inde i, der er super vigtigt, så længe det ikke regner ned. Og det er egentlig det, jeg håber, og det er ikke kun de fysiske bøger, det er nemlig lige præcis, det er alle de andre ting, der også foregår på bibliotekerne, både i Egedal, men også ude i det ganske land. For det er jo det, der er vigtigt. Og så håber jeg, at vi har det personale, det dygtige personale, der skal kunne de ting, som vi ikke selv, fordi det er ikke altid, man selv kan finde det på biblioteket, og finde ud af det, man gerne vil på biblioteket. Så der håber jeg selvfølgelig også, at vi stadigvæk har en mulighed for at have noget dygtigt personale, der kan varetage det. Men der er ingen tvivl om, vi skal stadigvæk have et bibliotek om 10 år. Og ikke kun med bøger og musikkassetter og DVD-bånd, men også med alt det andet spændende, der i dag foregår. Så meget mere af det. Tak skal I have for jeres debat her.